Beautiful girl. It's why it never work. They'll talk about suicide. Men jeg kan ikke lide dem. Anders, du er nasty lige nu. Let's talk about sex. Yeah, let's talk about sex. Let's talk about you and me. Oh my god. Let's talk about you and me. Kan du ikke? Ej, jeg ved, hvad jeg kan tage tango, ikke? Lad den stå der. Jeg har lige været sendt en sang, Maria. Sådan der gør man altså ikke, når man danser tango. Kasper, prøv at gå herhen. Så sætter vi herhen. Her. Så gå forbi. Prøv at gå hen til tavlen. Og så gå tilbage igen. Der skal jeg ikke noget. Så er der røg i kameraet! Nej, Anders, Niklas, prøv at gå her. Gå herover. Gå herover. Hvad skal jeg føre? Hvorfor har vi det her? Kameraet vælter. Lad mig vide, jeg kan tage tango. Det kunne I godt lige sagt. Men Maria, du kan ikke danse tango. Så kom. Så ved man, at tango. Så gør sådan her, se. Nej, nu er den igen. Maria Anders danser tango. Lango. Det er tango, du kommer. Hold da væk. Hej, Christine. Farvel. Hej, Christine. Goddag. Hej. Du kan ikke danse tango, se, kom. Jeg vil ikke igen. Hallo. Jeg vil ikke igen. Jeg tror, I skal gå til pardans. Det tror jeg også på. Hvis Anders ikke bare river dig rundt. Maria. Den gode disco-danser Maria er helt flad. Og så hiphopperen Anders. Anders, du tænker ikke, Anders. Hvem er det her? Så er det Anders, eller Maria? Prøv lige at bære hinanden. Ja, det der tror jeg ikke er så smart, når hende er... Prøv lige, I skal lige bære hinanden. Her, kom, bær mig. Du skal ikke komme så hårdt. Du skal ikke komme så hårdt. Ej, kan du bære mig? Men Anders, hvor er det næse hårdt! Jamen, ellers så lader jeg ned. Jeg holder dig jo. Hey, jeg står op på skulderen. Jeg skal ikke sidde op på noget. Anders, op på din skulder nu. Nej. Det synes jeg faktisk også godt. Det synes jeg ikke, Anders. Det var en ting. Anders, gå! Her er min skulder. Jeg skal sidde her. Nej, jeg vil ikke tage din skulder. Det var en fede. Nej, du skal ikke op! Du skal ikke op! Anders, du skal ikke op! Hej. Hvor er du ond? Jeg er strømmegrødsænder, altså. Det var så Anders, der ligesom om Maria så lige kus. Der er jo noget bukserne, var. Så kan man ikke lege disco-dans mere. Jeg var spørge Sara. Det er lige, at man kunne den. Det er underligt. Jeg var også sige. Wow. Der er flytter. Jeg skal ikke have dem. Det var bare langt til det der. Ej, du er da god. Er det ikke rigtig sammen? Ja.
Nu har jeg rækket nu. Hvad? I mig er en ko. Så det bliver en pæn syg video. Hej Kasper! Det er rulleband. Jeg har bedt ham om at få et kamera. Nej. Det gjorde ondt. Kom der.